Og i dag, ja, jeg skal lige sige mig, Stormarker, kan lige høre. Mig og Stormarker, vi er owners til serveren, og betaler begge to for den. Jeps, og jeg er bare admin. Ej, oh, det er dejligt, det her. Oh, det er dejligt. Jo, okay, se, ranks. men det er SK-Craft, og velkommen til den. Og her er alle ranksene, som I kan se. Som I kan se, står jeg under admin. Og herover har vi Stormarker og Nikolaj. Så skal der blive... Jeg vil gerne lige se, hvem det er, der har lavet alle de der ranks der, fordi de har lavet nogle pænt. Ja, du skal lige huske alle dem, der er noget, ikke? Mm. Du glemmer noget ved VIP. Ja, vi skal lige sige, vi har lidt flere, hvad hedder det, normale, altså unormale mennesker inde på serveren. Ej, det, ja, ja. Har vi normale, ikke? Men en unormal har vi, det er Bertram. Ej, han er... Ja, jeg er unormal! Styrer dig. Ja, hvad er det, YouTube? Hvis ham der Nikolaj, han er lidt helium, så er det fordi, der er et eller andet galt med hans mic. Ja. Ligesom min Nikolaj. Jeg tror, det var fordi, han havde voice changer. Nå? Nå. Og Ulsen, kom herover. Eller Emil, kom herover. Ja. Du skal se de her okay. Fantastiske regler. Okay, I må ikke plage om ting. Ingen plage om GM og... Jeg tror godt kan læse. Okay, I kan godt se, at de fleste af rankene, dem må man gerne. Ja, og når hvis I har en Minecraft run på Minecraft-listen, så hvis I stemmer på den her server, er jeg sværger, hvis vi er inde, og vi kan se jer stemme, så får I, hvad er det, 5 diamonds. Hvad, hvis I stemmer i en, hvis I har stemt hver dag, lol, hvis I stemmer hver dag i 2 uger, så har I fået, så får I 2 diamonds. Okay, men I skal bare stemme på serveren, det vil vi meget gerne have, og det vil vi blive meget glade for, hvis I stemmer på ja. Ja. Så helt stemme den her, den her server skal være verdens bedste server. Ja, det skal være både mig og Little Creeper. Ja. Men vi mangler jer derude, og I kan også se, at der kommer et link til den. Ja. SK-Craft. Så den skal I bare lige trykke til og trykke på. Åh. Ja. Kan vi ikke lige også sende et link til min kanal? Jo, hvorfor ikke? Ja. Hvad med bare linken i beskrivelsen af videoen? Ja, god idé. Okay, så har vi PvP-arenaen, som I kan se her. Sådan er... Lige når man derude, så er der PvP. Den er bare så sej, den der arena. Husen, vi skal lige her er der PvP, hvor man kommer ned fra vandet. Altså, man dør ikke, man kommer lige ned lidt vand, så skal man lige hoppe op. Men ingen PvP-logger på serveren, eller... Hvis I PvP-logger, så... For I først kick og gør det en gang til for i band. Nikolaj, regel nummer 2 for PvP her fra trappen, eller ting, hvor du falder ned? Hvad er det? Regel hvad? Vi kommer nok til at lave nogle flere videoer om serveren. Ja, du må ikke stå her og skyde med bue for helvede. Nå ja, det har jeg lige glemt. Vi kommer til at lave mange videoer med den her server. Så ja, og så måske også lidt i noget andet end bare serveren. Måske ja. Et eller andet sjovt noget eller sådan noget. Ja, næste video bliver politirøver. Ja. Ikke, der vil jeg være med. Ja, det kommer du også. Ja. Men hallo. Det var vist alt, hvad vi havde for at vise for serveren, så vi ses. Vi ses.